Hvis jeg vil undgå at strikke vrangpinde, når jeg strikker mønster, så kan jeg faktisk strikke fra venstre mod højre. Jeg gør det. Jeg sætter den sidste strikkede maske op på pinden, og her strikker jeg begge tråde med. Så placerer jeg mine tråde på fingeren, ligesom da jeg strikkede mønster med dominans, for min mønsterfarve, dominansen ligger inderst, og bundfarven ligger yderst. Nu skal jeg så strikke 2 med mønsterfarven. Så sætter jeg en maske op, tager min tråd op på pinden med tråden og løfter masken over. Masken over på pinden, op med tråden og løfter masken over. Nu skal jeg så strikke med bundfarven, masken over, trækker min tråd ind over og masken ind over tråden. Og sådan bliver jeg ved. Og på den måde slipper jeg faktisk for at strikke frem med flere farvemønster, hvis jeg synes, at det godt kan være lidt træls. Nu er jeg ved at være henne på enden. Når jeg strikker frem og tilbage, så strikker jeg første og sidste maske med begge farver. Og hvis man ser på bagsiden, så ligger trådene fint.